Kom ud og lege med os. Far! Far! Hvem er det, der rører ved mig hele tiden? Det er mig, din søn, far. Og vil du ikke godt komme ud og lege med mig? Nej, bror, jeg lå lige og sov. Det er da skide du kommer og sådan rykker på mig. Hvad er det, du vil? jeg vil så gerne sætte drager op, eller jeg vil gerne køre på cykel, eller jeg vil gerne lave jordbæs, eller jeg vil gerne bade, eller jeg vil gerne tørre sin numsen. Ja, men ved du at du vil du, er faren skal sove lidt. Og derfor vil vi gerne lige snakke om det nye produkt, vi har herovre. Og det er nemlig Amitag fuld HD med indbygget DVD. Så smider man lige sådan en i, og så gør man sådan her. Hvad med at se på det der lækre tv, var lille søn? Åh, oh, far, det er en armitag. Fuld HD! Ja, og hold så kæft og se tv, ikke? Åh, oh, Det er så meget godt tv.